Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen tilbage efter en dejlig lang sommerferie. Jeg formoder, der er nogen, der har brugt den til noget fornuftigt, og nogen, der har brugt den til noget ufornuftigt. Og det ufornuftige kan lige så godt være godt, som det fornuftige kan være. Yes, godt, så er det på plads, så er det sagt. Jeg har faktisk, fordi juli måned, der lavede jeg en... Der lavede jeg noget, vi kalder stjerneskud. Og det er for en kanal, der hedder Galaxy. Og derover der lavede jeg det her fine, fine noget. Og der er så en, åbenbart en masse fraklip, som jeg tænkte... De skal da ikke gå til spil! Så kan du hermed få lov til at se, hvor fjollet jeg er, eller hvor dum jeg er, eller hvor underlig jeg er, eller hvad jeg kan finde på at sige. Jeg beklager selvfølgelig ordsprog eller valg af ord, hvis jeg har overset nogen og ikke lige fået deletet de der slemme, slemme fy-fy-ord. Så er jeg ked af det på forhånd, ikke også? Godt, det er sådan set det, jeg var her for at fortælle. Så jeg smider den bare direkte over til en intro. Og så kører vi fraklippene derefter. God fornøjelse, velkommen tilbage efter sommerferien. Håber, du har haft en god en. Ikke blevet for alt for brun, eller alt for rød, eller for meget sol, eller... Ja, yeah. Det er ikke nemt med det der corona. Man lige har haft nogle gange corona, ikke også? På 5-6 måneder, hvor man bare ikke kunne gøre noget som helst. Så kommer lige en enkelt måned, hvor man kan gøre noget, så der er sommerferie. Nå, nok om det. Fraklips. Værsgo. God fornøjelse. Pænk goddag, velkommen til Stjerneskud. Mit navn er Brian, og du er landet på kanal bla. Nej, vi tager den om. Hej hej, velkommen til. Nej, hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Hej hej. Jo jo, pænk goddag, dag dag. Hej hej, hej hej, hej hej, hej. Hvad så der? Du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, det er Brian, og du er vel, og du er sært nemme. Kender du den om Rudolf? Rudolf med en røde tude. Han var et gammelt rensdyr. Hej, hej. Du er landet på den der kanal, der hedder Galaxy, og vi har noget her ombord, der hedder Stjerneskud. Stjerneskud, det er noget, vi kommer med, fordi vi synes, du skal underholde sig også. Yes, så sejrer vi nemlig bare. Og den her måned, der har vi simpelthen, vi har et tilbagekig på, hvad der er sket den her måned. Og der har vi fire folk, der gerne vil være med til at være stjernestøv, stjerneskud, og lige promoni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 mon
Det gør vi nemlig. Ja, skal vi bare sige, det var det, det var det, det var det. Godt, nu skal du bare se her. Vi har simpelthen lige ham der, den kære gamer Bobby. Den kære gamer Bobby. Bobby. Vi har noget reklame. Rul reklame. Vi har noget... Vi har også en intro. Rul den. Velkommen til Stjernestøv. Stjerneskud. Skud stjerne. Lige i... din computer. Din PC. I din mobiltelefon. I din enhed. Direkte i din hånd. Til dine øjne. Fra dig til os til mig. Yes. Hej hej, velkommen til. Mit navn det er Brian, og du er landet på den danske kanal Galaxy. Det er en YouTube-kanal, der har en lille, skal man kalde det et program, det ved jeg ikke. Men det hedder Stjerneskud, og det er her, du er landet. Velkommen til. Jeg skal være din vært næste tre, eller den her gang, altså to mere. Så uheldig er du bare. Jeg har det også godt med dig. Lad os bare sige sådan, ikke? Mus, eller noget, hvad ved jeg. Vi er kommet her i dag for at se, hvad der er sket i månedens løb. Og hvad der er sket i månedens løb? Jo, der er gudjøme sket det, at vi har hele fire mennesker, der stadigvæk har lagt noget op, trods der er nogen, der har rendt rundt og holdt ferie. Jo. Det skal der også være plads til. En gang imellem, så gider man ikke bare tage på arbejde. Så gider man heller ikke tage i skole, man gider heller ikke tage på studenterstudie. Og alt det pjat der. Så jeg er faktisk lidt imponeret over, det hurtigt kom som spil, faktisk. Men der var en, der hed Arnold Schwarzenegger i sin tid. Da hans film den kom ud første gang, det var banebrydende, mand. Og hvad er det for en film, jeg snakker om? Jo, det er Transformers. Nej, det er det ikke. Er du fuldstændig mærkelig, mand? Det er Terminator. Altså. Hvordan kunne du sige sådan noget? Jamen, jeg ved det ikke.
Swipe. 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 Det er da helt forkert for Helgoland der også, man. Ah, sådan noget banditråd. Vi skulle have haft Julie. For helvede. Det er en ommer. Det er da utroligt, man glemmer også de der forbistrede reklamer. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Yes. Og det du faktisk skal tune ind på lige nu, det er det vi kalder stjerneskud. Men før vi går rigtig i gang, så lad os da lige få rullet den der intro. Nej, heller ikke. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Galaxy har noget, vi kalder stjernestøv, stjerneskud. Jeg tror nok mest, det er stjerneskud, for at være helt ærlig. Og det er faktisk der, hvor vi tager det program, som vi kalder et program. Vi kalder det bare et program. Ikke? Det kaldes et program. Det er en kanal, ikke? Så det er et program. Ikke? Så programmet på en kanal. Ikke? What? Ja, okay, godt. Fortsæt. Yes, tak. Det, der faktisk foregår her, det er, at vi tager et tilbageblik. Tager en tilbagekigger på, hvad der er sket i månedens løb. Og hvad er det egentlig helt præcis, der er sket i månedens løb? Jeg har holdt ferie, så jeg ved, jeg har ikke lagt noget op. Og hurra for det. Så har vi så nok nogle fire andre, der har faktisk været så søde og melde sig til, og så faktisk sige, at de har noget, de gerne har lagt op. Og der har vi for eksempel en, der hedder Julie. I kan begge to tjekke hende, så I kan tjekke begge kanaler ud. Nu får vi op i det. Nu går det bare den forkerte vej. Come on! Og No Guns, han har simpelthen lige kigget på, hvad for en type musik, han godt kan lide fra det, der hedder Hollywood. Og nu skal jeg lige se, hvad det hedder. Det hedder mine yndlings Hollywood. Hollywood. Vi har en, der hedder Kian. Kian, og han er en gamer. Gamer Kian. Kian's a gamer. Gamer Kian's a gaming. Og han har faktisk kigget på noget, der ligger mig enormt langt tilbage. Dengang, da jeg var knægt, der var noget, der hedder Arnold Schwarzenegger. Han lavede noget, der hedder Terminator. Ja, det gjorde han nemlig. Det var fedt. Det der Terminator der. Det er kommet som spil den dag i dag. Så man kan faktisk rende rundt og skyde Terminator og robotter. Men hun har lavet en mindre investering, som jeg faktisk er helt vild med. Og det er noget med noget ananas. Skal vi lige tage en hurtig kigger på, hvad det egentlig er, der foregår i hendes vlog? Ja, det gør vi. Og her kommer Liselotte Ludvig Jensen. Hvad er det, hun hedder? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Ludvig Lotte Jensen. For helvede, Brian. For helvede. Så ved I simpelthen, hvad det er for en, jeg godt kan lide. For den er rund, og den er dejlig, og den kan skæres ud i stykker. Nogle kan også være rigtig, rigtig provokerende. Og så skærer dem ud forkert. Og hvordan er en forkert pizzaskåren ud? Det vil jeg gerne fortælle dig, men det har jeg slet ikke tid til, fordi vi skal faktisk videre. Og hvad skal vi så se? Jamen, så skal vi simpelthen se Nils. Nej, han har ikke lavet noget den her gang. Det er lidt skuffende, må vi nok ærligt tilstå, Nils. Og ved du det, Nils? Vi er ret skuffede. Men ved du hvad? Han har det nok ligesom mig. Han har holdt sommerferie, og det synes jeg bare er rigtig fedt. Lige til afstand fra det her, lige koblet fra en gang imellem, lidt ligesom man gør med arbejdet, ikke? Skolen, uddannelsen, hullet man er ved at grave ud bagved, eller hvad det nu er. Så jeg tænker faktisk, at vi skal tage en kigger på det næste billede i kvarteret, skulle jeg sige. Det hedder det så, ikke? Det næste stjerneskud. Og der har vi simpelthen lige No, det er lidt underligt, ikke? No Guns, han har været i gang med at kigge på 5 stykker musik, og det er lidt rocket, vil jeg nok have lov at sige, hvis jeg skal være helt ærlig. Og så tror jeg faktisk, han har lagt en bonus ind. Det er egentlig ikke helt så dårligt, nej. Jeg synes faktisk også, det er en rimelig fed musik. Altså, nu skal jeg passe på, hvad jeg sidder og siger, fordi jeg er jo faktisk en techno-dude, ikke også? Jeg er totalt meget til techno, og så skal det Jeg kan godt lide det. Psychedelic, goa, trance, rap. Og jeg har de 3 kategorier, det er sådan set de rækkefølger, jeg lytter til dem i. Så vel det, hvis det er din interesse. Skal vi ikke bare se at komme videre, så gør vi det. I musikkens verden, i musikkens tegn, i musikkens allo. På bagehotellet, ikke? Vi er i musikkens tegn. Og her, der har vi faktisk en, der hedder FedEx. Er det ikke FedEx? FedEx. Fæle, fred. Nu bliver faktisk lidt i tvivl, om han hedder Felix, eller Fred, eller Freddy, eller Froms, eller Men uanset hvad han hedder, så er det også fuldstændig meget, for her kommer der nemlig et stykke musik, og en gang tekst af, hvad han her, hvad han laver, hvad han er for fætter. Men han er vores egen lille keyboard, elektronisk afdeling af musik, så det er faktisk lige min kop te, faktisk, for at være helt ærlig. Det er noget, han laver, og det er noget, han går og brygger på. Det er faktisk lidt fedt.
at han, han er rimelig stærk. Han er stærk. Og lytte. Ikke i lugten. Det var Freddy, der har lavet den musik, og han laver det selv. Husk lige det. Det er altså en rimelig væsentlig ting, synes jeg faktisk. Og jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig lækker. Stille og roligt ned på jorden. Elektronisk musik, han laver lidt der. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal, og fuck dig. Hej hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Lige præcis. Og her på Galaxy, der har vi en lille ting, vi kalder. Hvad kalder vi? Vi kalder den Stjerneskud. Yeah. Og her på Stjerneskud er en lille program, en lille ting, vi har, der kører her, hvor vi kigger tilbage. Oh yeah. Kigger tilbage på, hvad der er sket her. Vi har fire repræsentanter den her gang, der faktisk er utrolig glade for, at de er kommet med. Og de vil gerne med. Og det er jo bare fedt. Og så tog vi dem med. Og så hapser vi dem lige. Jeg har valgt at holde ferie den her gang, så jeg har ikke noget at fremhæve, eller noget at henvise til, eller noget som helst overhovedet. Jeg har bare nyt det. Så jeg vil faktisk bare sige, skal vi ikke rulle introen, så vi kan komme i gang med det her. Det tog, så det lyder som en god idé. Tak skal du have, Brian. Det var tosset god. Rulle introen. Nej. Nej, vi starter forfra. Hej, hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Her på Galaxy er du rendet ind i noget, der hedder Stjerneskud. Stjerneskud er et program. Det er en lille ting, vi har her på kanalen, som simpelthen lige kigger bagud. Den kigger på, hvad der skete i måneden, der er gået. Og i måneden, der er gået, der har vi fire lækre repræsentanter, der har meldt sig selv og sagt, vi vil gerne have vores video løftet. Eller vi vil gerne vise, hvad vi har lavet. Vi vil gerne, jeg ved fucking ikke, hvad det er, det går ud på det her. Jeg er bare blevet sat til, at jeg skal lave en video omkring det, og jeg magter ikke opgaven. Sådan er det bare. Men, når det så er sagt, skal vi så ikke bare rulle introen? Cool, så gør vi det. Rulle introen. Godt, vi har simpelthen lige fire lækre repræsentanter her, og vi starter med Julie. Er navnet på pigebarn, der faktisk har investeret en ordentlig omgang. Men det er slet ikke det, vi går ud på. Nej, så vi tager den bare helt for. Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Yeah! Her på Galaxy, der har vi en lille ting, vi kalder... Ja, hvad kalder vi den? Ved du, skal bare rulle introen, så kan du hurtigt finde ud af. Nej, okay, så kan du fandme blive fri. Vejen til sygeplejersken, eller til sygeplejerske, ja, Joanne. Når du sidder et stjerneskud, lad dit ønske flyve ud. Kom ud. Fui. Tak for denne gang. Tak for nu, og tak fordi, at du kiggede ind, og husk, at alt, hvad du har behov for, det er nede i beskrivelsen. Der er links, der er... Det er faktisk lige før, det er til at sige, er der vel lille bananskib også? Det er der ikke. Det kunne da godt have været, men det er der ikke. Så jeg tænker bare, tak fordi du kiggede forbi. Tak fordi du kiggede ind. Tak fordi du havde tid til at blive underholdt af mor. Tak for den gang. Ja, du skal desværre døje med to gange mere. Men du klarer det nok. De her 15-30 minutter, det kan du sgu nok. Det kan du kraftedeme godt håndtere lige mere. Når du ser stjerneskud, så lad det ønske strømme ud. Der er vel ikke så meget mere end at sige, tak fordi du kiggede ind, tak fordi du kiggede forbi. Alt ting kan findes i beskrivelsen nedenunder. Der er link til hele baduljen. Jo, det er der. Og skulle lige kontrollere min øresnegl. Så når du ser, det jeg så vil sige nu, det er, der er ikke så meget andet at sige, end når du ser stjerneskud, så lad dit ønske strømme ud. Er det, nej, det er jo det der, hvad det hedder, det gør vi ikke. Så lad dit ønske strømme ud. Jeg tror, det var det. Det var sådan set det, jeg havde at vise jer for i dag. Det der, det var Freddy. Og Freddy, han laver selv sin egen musik, bare lige sådan, så vi er det på det rene. Så har vi det på plads, ikke? Og så har det altså ikke så meget andet at sige, end hvis du ser stjerneskud.
Når du ser et stjerneskud, lad dit ønske strømme ud. Eller også bare, når du ser et stjerneskud, så lad dit ønske strømme ud. Så det her, det var sådan set alt fra mig. Og vi ses to gange mere, udover den her forfærdelige omgang. Så ved du det. Så skal vi bare putte poterne sammen for de fire styks, der har været til sø at lægge noget op her i juli måned. Tak skal I have, fordi I gad at underholde os, og tak fordi du gad at kigge jer ind forbi. Så når du ser et stjerneskud, så lad dit ønske strømme ud. Tak for nu. Jeg håber, du nød det. Det var, hvad jeg havde at byde på i dag. Så velkommen til, og velkommen tilbage, og det er bare dejligt. Sommeren er stadigvæk over os. Og det er coronaen desværre altså også. Jeg hører, den lige sat ind i, nede i Aarhus, sådan noget fjollet noget. Det er jo triste ting at få at vide og høre, så... Skal vi ikke bare sige tak for nu, og tak for denne gang? Hold den flyvende. Zzzz, zzzz, zzzz.